Her hos Hulgaard Advokater, der har vi prøvet at mødekomme vores kunders behov, så vi har lavet 4 pakkeløsninger, som skal hjælpe med, at man kan håndtere de forpligtelser, der kommer i medfør whistleblower-loven. Den første pakke, det er i sin essens en licens til et whistleblower-system. Den er rettet mod de kunder, der gerne selv vil stå for både administrationen og udarbejdelsen af den lovpligtige dokumentation, som man skal have på plads, når man skal have en whistleblower-ordning. Den anden pakke, der bistår vi med at lave den her dokumentation, som er en whistleblower-politik, der er rettet udad til mod dem, der skal bruge indberetningskanalen. Og så laver vi de retningslinjer, der skal være på plads, som beskriver, hvordan man håndterer de forpligtelser, man har som virksomhed. Pakke 3 er langt hen ad vejen identisk med pakke 2. Den store forskel er, at i pakke 3, der bliver Hulgaard Advokater nedsat som whistleblower-enhed, hvilket vil sige, at vi varetager den løbende administration, altså når der kommer en indberetning, så tager vi os af de forpligtelser, der skal være. Den pakke retter sig primært til de af vores kunder, som ikke selv ønsker at nedsætte en whistleblower-enhed og lægge den energi, der skal til for at oplære en hel whistleblower-enhed i, hvordan man løbende administrerer en whistleblower-ordning. Forskellen fra pakke 3 og pakke 4, det er, at pakke 3 den retter sig mod de kunder, der forventer, at de ikke får nogen indberetninger. Hvis der kommer en indberetning, så vil de så tage det på medgået tid. Hvorimod i pakke 4, det er den komplette løsning. Uanset hvor mange indberetninger der kommer, så er det inkluderet i pakken. Det skal så siges ved alle pakker, hvor Hulgaard Advokater skal være whistleblower-enhed og administrere den, der vil der være en naturlig dialog mellem virksomheden og mellem Hulgaard Advokater i forhold til at undersøge de forhold, der kan blive indberettet. Så der vil altid være et form for samarbejde imellem os og vores kunder. Hvis du har spørgsmål til nogle af vores pakker eller whistleblower-loven i øvrigt, så er du mere end velkommen til at læse mere på vores hjemmeside eller kontakte os.